I dag der sidder vi herinde på Firecraft, og vi skal i gang med anden episode herinde. Og det er altså noget tid siden, jeg sidst har lagt en video op. Og hvis I ønsker mere af det her, så gå ned og smid et kæmpe like. Det vil i hvert fald betyde rigtig meget, og det motiverer mig også en hel del. Men efter sidste episode, så stod jeg altså en smule FK, og jeg må sige, jeg har tjent mange penge, mens jeg bare stod FK. Jeg ved ikke lige, hvad der var i gang, men jeg har i hvert fald fået en hel del ting, uden rigtig at lave noget. Og jeg ligger altså på 2,59 trillioner, og jeg ligger altså kun Prestige 1 lige nu. Det må altså betyde, at jeg kan rank rigtig, rigtig langt op. Jeg tænker, vi skal gøre i den her episode. Derudover, så mens jeg også står FK, så hvis vi går herover, så fik jeg også en masse af de her gave keys. Og der har vi altså fået en hel del keys her. Og en masse pickaxe keys, som vi også skal have åbnet i dag. Og forhåbentlig også have tjent en masse penge. Og måske en bedre pickaxe. Lige nu der har jeg en efficiency 45. Og det tror jeg er okay. Jeg ved ikke. Og nedenunder der er den i pickaxe level 3. Jeg ved ikke hvad det betyder. Det må jeg også meget gerne skrive i kommentaren. Om pickaxen ligesom bliver bedre jo højere level den er i. Jeg har ingen anelse. I må i hvert fald meget gerne skrive i kommentarfeltet. Men vi skal altså have ranket op. Jeg ved at de har lavet en ny feature. Så du kan meget nemmere rank op end førhen. Og nu behøver jeg altså ikke at spamme. Nu kan man altså skrive sådan noget slash rank up all, tror jeg der. Og det tænker jeg, at vi skal have gjort. Så det er meget simpelt, slash rank up all. Og så bruger den altså alle mine penge på at rank up. Ja, det står også i chatten. Man kan rank up hurtigere ved brug af slash rank up all. Så det tænker jeg, at vi gør. Og lad os se, hvor langt op vi kan komme. Vi er altså lige nu kun i Prestige 1. Så lad os se, hvor langt jeg rører op. Okay. Hold op. Okay. What? Det fortsætter i lang tid. What? Okay. Vi er allerede... Jeg kan slet ikke følge med. Okay, hvor langt nåede vi op der? Jeg har 34 rank up keys. What? Okay, hvad endte vi i? Vi er lige nu i Prestige 8. Og næsten i Prestige 9. What? Det er sindssygt. Okay, og vi mangler rimelig mange milliarder, før at vi kan rank videre op. Men 34 keys, det er vanvittigt. Med alle de her rank up keys, så skal de jo nærmest bare spammes. Der er altså rimelig mange vilde ting, og jeg håber virkelig, vi kan få en spawner her. Det kunne være vanvittigt. Måske nogle af de her boost ting, eller nogle milliarder, vil heller ikke være dumt. Men ellers, så tror jeg ikke, vi skal bruge andet. Jeg gider egentlig taget ikke at have de her hoveder. Jeg tror ikke, de er noget værd. Jeg fandt vist ud af efter sidste episode, at der er rimelig mange, der har dem her. Men måske et svær, en super axe, kunne måske også være meget vild. Prøv at se, hvad vi kan få ud af det her. Vi får i hvert fald nogle bomber og en masse penge ved at åbne dem her. Det er bare en masse penge, vi får lige nu. Og der var der en mellembombe også. Og ja, det er mest alt penge. Vi får masser af penge kun. Nu er der en, der lander, der ranker rimelig mange gange op. Så jeg kan slet ikke følge med i, hvad der sker. Hold da op. Okay. Og lad os se. Kan vi? Okay. Vi fik virkelig intet godt. Det var virkelig uheldigt. Vi har fået flere af de her store bomber. Og lille og mellem. Jeg har aldrig brugt en lille før. Men det tænker jeg heller ikke er det helt specielle. Så det er meget fint. Og så lad os prøve at åbne de gave keys her. Eller alle mine keys i det hele taget. Vi har en masse keys her. Alle mulige. Ultra pickaxe key, fire keys, en masse her. Og jeg tænker, at vi med de her gave keys lige kan få byttet dem om 5 keys her. Og lad os se, hvad vi kan få. Der fik vi... Ej, det bliver lidt svært at følge med i. Okay. Vi fik en ultra der, og vi fik en... Og vi fik en pickaxe key, og vi fik... Ja, hvad fik vi der? Det ved jeg ikke engang. Jeg tror, vi fik en pro key mere. De skal altså også bare åbnes. Jeg håber virkelig, vi kan få noget godt. Lad os tage det bedste i starten, fordi det er det, I nok mest vil se. Jeg håber, vi kan få... Det ved jeg ikke. En spawner kunne være vanvittig. Så lad os se her. Vi fik coins igen. Og coins igen. Det gjorde vi altså også sidste gang, åbnede de her fire crate keys her. Så lad os tage det næstbedste. Det må være ultra, tror jeg der. Ja, ultra må være det næstbedste, så lad os se, hvad vi kan få der. Der fik vi en masse emerald blokke. Det tror jeg ikke er noget værd. Men
det er vel meget fint. Der fik vi, hvad i alverden fik vi ud af det der? Jeg tror vi fik en lille bombe eller sådan noget. Og det er godt nok uheldigt. Og med den sidste her, der fik vi diamantblokke. Det tror jeg virkelig heller ikke er noget værd. Så lad os få åbnet brokisene her. Og det er lidt irriterende, at jeg ikke får en besked på, når jeg får en bombe eller noget. Men jeg tror jeg fik en bombe, og det tror jeg også jeg gjorde igen. I guess. Der fik jeg en mellembombe, tror jeg. Og endnu en mellembombe. 750 fra konsollen. Og hvad fik vi her? Endnu en mellembombe, tror jeg, vi fik. Skal vi altså over til PX-kigen. Hvad kan vi få? Skal have den bedste her. Efficiency 100. Det kunne være vanvittigt. Og med Fortune 75. Det er sindssygt. Så lad os se, hvad vi kan få. Vi fik en her. Det var en af de lidt dårligere. Den kan vi ikke bruge til så meget. Måske burde jeg lave en auktion med dem. Sælge dem rimelig billigt, måske. Og lad os se her. Hvad kan vi ellers få? Endnu en af dem her, jeg allerede har. Måske kan vi bruge det til et eller andet. Den her, den er godt nok elendig. Og den tænker jeg ikke nogen gider at have. Jeg tror, ja, den er værre end en starter pickaxen. Der er ikke engang fortune på den der i hvert fald. Lad os se. Næste, den tror jeg heller ikke er særlig god. Efficiency 30, det tror jeg virkelig er dårligt. Efficiency 20, det tror jeg også er dårligt. Der er ikke engang fortune på den heller, så den smider vi også bare. Og endnu en 35. Kan vi nu få noget bedre? Der står altså ingen procent chancer på dem her. Det er altså lidt irriterende, så jeg ved ikke, hvor stor chance der er for at få den bedste. Men lad os se, hvad vi får på den sidste. Åh. Ej, okay. Efficiency 40, så den nuværende pickaxe, som jeg allerede har, den pickaxe, som jeg har lige nu, det er altså stadigvæk den bedste, jeg har. Det var mindre uheldigt. Jeg ved ikke, måske burde jeg sælge dem her på auktion rimelig billigt. Og så har jeg egentlig taget brug for jeres hjælp derude, fordi at lige nu, der har jeg 37.000 coins. Ja, 37.000 coins har jeg, og de skal altså bruges på et eller andet. Jeg har overvejet lidt at købe sådan en her. Hvad hedder det? En mob portal. Men jeg mener også, at der er rigtig mange, der sælger dem i auktionen, så det er måske lidt nemmere at gøre. Derudover så herinde under den her custom enchant, så er det alle de her pickaxe enchants. Jeg har brug for jeres hjælp til at fortæl mig, hvad for en jeg burde spare op til. Måske den her bombe pickaxe, der er altså stadigvæk lang, lang vej endnu. Men den miner altså 3x3x3, hvilket er helt vildt. Tror jeg også er rigtig godt. Derudover er der den her strike. Måske burde jeg få den. Jeg har næsten råd i hvert fald. Så hvis I synes det, så skriv det ned i kommentaren. Også noget no drop. Det vil sige, så kan jeg ikke dø med den, I guess. Men jeg kommer ikke til at pvp med den på. Og så var der ellers double enchant eller andet. Så selv jeg er for dobbelt. Okay, det ville også være sygt, hvis jeg var længere op i rangsene. Men jeg har altså brug for jeres hjælp til, hvad jeg burde købe. Jeg tænker, den her void, den er lidt for vild. Den får jeg sgu nok aldrig råd til. Men den miner altså 20x1x20. Det er altså sindssygt. Og det kunne være vildt at få på et tidspunkt. Jeg ved altså ikke, hvad for en jeg burde få her, så I må i hvert fald meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Det vil i hvert fald betyde rigtig meget. Så ved jeg egentlig taget ikke, hvad der ellers er at lave. Jeg ved ikke, hvem der er den højeste herinde. Hvem der har den bedste plot mine. Vi kan prøve at kigge i tab her og se, hvem der er i høj. Det er altså stadigvæk ham, der sopper. Lad os prøve at gå over til ham. Jeg tror, jeg ved ikke, hvordan man udtaler hans navn. Okay, det er i hvert fald sådan der. Og jeg tror ja. Det ser ud som om, at han er blevet griefet eller et eller andet. Hvad sker der her? Det ser helt vildt ud. Der er i hvert fald alle shopskilte er i hvert fald totalt smadret. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår her. Det er ikke så heldigt i hvert fald. Men vi kan i hvert fald bruge de her bomber her til at få måske nogle flere coins. Så vi snart kan få råd til en af de her custom enchants. Det kunne i hvert fald være vanvittigt at få noget meget snart. Lad os se her, vi mangler også lige den herover, og så har vi vist alle. Nej, der er også en helt deroppe, den skal vi også lige have taget. Sådan der, og så kan vi lige kaste endnu en af de her bomber. Lad os se, okay, der var noget her. Bum, så lige to herover. Okay, jeg får altså intet godt ud af det her. Så lad os, okay, den reset igen. Lad os prøve at kaste en af de lidt større. Jeg fik engang en mega bombe. Det er lidt sørgeligt. Det kunne ellers have været rimelig, rimelig vildt at have fået. Men lad os lige prøve at se, om vi kan få noget. Vi fik, hvad fik vi der? Vi fik nogle random penge. Okay,
Det er rimelig godt. Jeg tror faktisk, vi kan rank endnu en gang op med det der. Eller hvad kan vi det? Der står i hvert fald helt ude i højre side en fuld bar. Nej, okay. Vi mangler altså 17 milliarder endnu. Og nu fik vi flere penge. 8 milliarder igen. Måske kan vi nå at få endnu en random penge her. Lad os se. Der. Der. Og kom nu. Noget godt. Nej, okay. Det var vi altså mega uheldige med. Men jeg fandt altså ud af, hvordan jeg gjorde det her med bomberne. Fordi at sidste episode, der fejlede altså det der med bomberne. Og jeg smed dem altså bare efterfølgende, efter jeg havde optaget med dem. Man kan altså shift højreklik, og så får man altså en masse coins. Og det er selvfølgelig min fejl. Der mistede jeg i hvert fald en masse points, eller coins, som jeg kunne have fået. Hvilket er super ærgerligt. Og en smule irriterende. Okay, lad os lige se, om vi kan få noget godt her. Vi kaster endnu en bombe her. Og der ser ikke ud til at være nogen kister heller her. Og lad os fyre endnu en. Og der er nogle kister her. Lækkert. Og der ser ikke ud til, at ham her, han tager dem. Forhåbentlig ikke. Lad os håbe, han ikke gør det. Der er også iser. Nå, ja okay. Sygt nok. Og der er endnu en kiste. Kom nu med nogle penge. Vi mangler altså ikke særlig meget for at kunne komme videre op. I næste rang, så det kunne altså være super fedt at få nogle af de der random penge der. Men det ser altså ikke ud til, at der er en helt derovre. Jeg tror ikke, vi kan nå den. Jo, det kunne vi godt. Måske kan vi også lige nå den næste så her. Sådan der. Og vi fik en stor bombe. Det var altså ikke lige det bedste. Lad os tage det her, og så lige sælge det, hvis han ikke gider at have det. Det er sgu da meget lækkert. Men det ser altså heller ikke ud til, at de her sælges. Jeg ved egentlig ikke, hvad du kan bruge dem til. I må i hvert fald meget gerne skrive det i kommentarfeltet. Er det et eller andet, man skal bruge til sin ø eller noget? Måske er det det. Det er i hvert fald det eneste, jeg lige kunne komme i tanke på, at det kunne være. Men det ser altså ikke ud til, at vi er så heldige mere og kunne få den sidste kiste der. Men det er sådan set okay. Hov, nu solgte jeg lige en. Og jeg fik kun 4. Ej. Jeg kom til at sælge den, selvom jeg stadigvæk havde 2 skud tilbage på den. Nej, hvor er jeg dum. Okay, og så her. Kan vi lige se. Okay, vi tager lige og tømmer den her mine. Og hvis vi kan være så heldige, og måske kan vi være så heldige at få de sidste penge der. Det ser det altså ikke ud til. Vi prøver lige at kaste her igen ude i siderne. Det ser det ikke ud til. Det er helt vildt så mange... Eller så meget det spammer det der i chatten med det der sale boost og alt muligt. Det er totalt kaos, men jeg håber det går. Og se, der får vi heller ikke noget. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I gad og se med. Smid meget gerne et kæmpe like, hvis I vil se mere herinde fra Firecraft. Kan vi få 40 likes, og så vil jeg prøve at lave en video meget snart igen. Og måske med en lille gæst. Det vil jeg ikke. Jeg skal i hvert fald lige have skrevet lidt med ham omkring det. Nogle idéer. Så ja, hvis I også har nogle idéer til, hvad jeg ellers skal lave herinde. Måske det der mobdrop der. I må i hvert fald meget gerne skrive, om det er det værd at lave sådan en mobdrop ting med nogle spawners og sådan lidt af værd. Det kunne i hvert fald være meget fedt, hvis I gad at skrive det dernede. Og så er der egentlig taget ikke andet at sige end. Vi ses næste gang. Hej alle sammen.